Så jeg må have lov at lægge ud og byde velkommen her til indvielsen af vores bænk. Vi har jo haft den længe. Vi har ikke rigtig vidst, hvor den skulle stå henad. Men vi er jo rigtig, rigtig glade for at få mange vegne at byde velkommen til kærestebænken. Hvor Peter A.G.'s tekster, alt det øjne kan se, lukker aldrig øjnene i. Det er jo fantastisk. Det er vi alle sammen går og lever ind i og gerne vil have så mange indtryk som muligt. Så endnu et flot, flot bidrag af bænke til byen. Og vi synes, den står godt her med det blå øje på den ene side, og det mørke øje på den anden side, og skuer ud over torvet. Jeg vil bare sige tak til dem, som har gjort det her muligt. Vi har puttet lidt penge i det, det er den mindste del af det. Men den gode idé, Helle vil komme tilbage til det, tak for den. Og også tak til de unge, dygtige håndværkere, som har lavet det her. Jeg vil ikke være sammen og kigge på den, det er virkelig fremragende håndværk. Og det her træ, det skulle kunne holde uden behandling i mindst 50 år, så den kommer nok til at overleve nogen af os, det håber vi. Så med det her få ord, så velkommen og tak fordi I er kommet. Og endnu en gang tak til jer, der tager initiativet, det er fremragende. Jamen, det er jo med en vis stolthed, at vi fra det gode seniorliv kan indvie den fjerde gnagsbænk. Det har jo vist sig, at ideen om samtalebænke, det var en rigtig god idé. Vi har kun mødt velvilje hele vejen rundt. Vi er faktisk blevet bakket 100% op fra alle sider. FGU og Leif var med på ideen, og de er gået til opgaven derude. Altså jeg vil sige, de ligger hjerte og sjæl i hver enkelt bænk. Den her, den er de faktisk så glade for, at det var lige før, at de ikke ville have været af med den ude på skolen. Det er jo også en kærestebænk. Og de har lige demonstreret, hvordan når man sætter sig ned, man faktisk ikke kan undgå at vælte ind imod hinanden. De fantastiske elever derude, og ikke mindst Leif, de går til opgaven med en indlevelse, der er helt rørende for os i det gode seniorliv. Vi har også kun mødt velvilje fra sponsorer, der har budt ind på bænke. Det er med en interesse, vi faktisk ikke har kunne følge med til. Den næste bænk, den er allerede sat i produktion. Og nu har de henvendt sig fra Tarm. De vil også gerne være med. Så nu tror vi helt sikkert på, at det her det ender op med sådan en gnags memory walk gennem byen. Ja, og nu også over åen til Tarm. Ja, og ikke mindst Peter A.G., han har også været med på ideen, og han har sendt os en hilsen til i dag. Han skriver, her er, hvad jeg gerne vil sige om bænken. Jeg ved ikke helt med øjet, for en kærestebænk er vel bedst der, hvor ingen holder emsigt øje med os. For hvis det er det, øjet betyder, så er det fint. Øjnene er sjælens spejl. Jeg ønsker god øjen-sjæle-spejling. Tak til banken for bænken, Peter A.G. Nielsen. Og en stor tak til Skjern Bank skal også lyde fra det gode seniorliv, fordi de vil være med til at sponsorere en af vores bænke og bakker vores idéer op. Ja, og tak til FGU og Leif og eleverne. Og tak til alle jer, der er mødt frem. Og jeg ved, at banken bagefter vil være vært ved lidt. Jeg hedder Natasha, og jeg kommer fra FGU. Jeg vil fortælle lidt om bænken. Altså, skelettet det består af egetræ, og det køber vi hos en mand hos et savværk i Kolding. Egetræet, det fælder han selv, og så skærer han det op til os 2 år efter, det har ligget tørret. Beklædningen, det er IP, og det holder. IP og egetræ, ja, det skal nok holde de næste par år. Jernen, eller året her, det har vi bygget af jern, eller det har vi ikke, metalværkstedet har. Så der er en dejlig liste. Den er også rigtig flot. Og så kunne man jo sidde, så man væltede ind i hinanden, men man kan også ligge sig og sole sig. Tak for det. Alt det, de øjne kan sige, og hvis I læser mine øjne nu, så kan I se en glad underviser. Begejstret, stolt af mine elever. Det er fantastisk arbejde, det de har lavet. Det kan godt være, at det ser nemt ud, men den er faktisk ret svær at lave, den her. Der er mange, mange ting, der skal gå op, og det, man skal egentlig være meget akkurat. Jeg kan bare lige ganske hurtigt lige fortælle, der går sådan en gevindstang. Den er delt nogle steder, for man kunne få den i millimeter.
Og der, det er jo præcision at få de huller lavet de rigtige steder, for at det passer sammen. Så det er godt gået af eleverne. Og jeg synes lige, vi skal give dem en hånd. Så vil jeg sige tak til Udviklingsforum, Skjern Udviklingsforum, for samarbejdet. Jeg vil sige tak til Skjern Bank, fordi I har købt den. Og jeg vil sige tak til byggefirmaet Hansen og Larsen, som lige lånte os en minilæser til at få den af. FGU i Skjern, vi er meget privilegerede af at have så mange gode samarbejdspartnere, der giver os lov til at lave så mange spændende projekter. Det giver os mulighed for at være innovative, ved at vi kan udvikle de her produkter, der bliver til gavn i Skjern omegn. Vi kan noget i Skjern. Vi er noget særligt her. Her fra morgenen af, da vi placerede den her, der kom der et par inden for, de har overnattet herinde. De kom fra Ringsted. Og de sagde, hold op for en by. Hvor ser jeg her flot ud? Jeg er gået og fotograferet. Men det gjorde hun så i går. Men det der... Og så kunne jeg jo så lige hurtigt fortælle, jamen blandt andet, at vi har en gruppe frivillige, der gør en masse ting. Idéskabende og får det sat i værk. Det er jo helt fantastisk. Det kunne de godt savne i Ringsted, så hun tager noget med hjem nu. Så det er helt fantastisk. I onsdags, der læste jeg avis, at Skjern Udviklingsforum har fået ny formand, Bent Olsen. Og en af Bent Olsens drivkraft, det gav han udtryk for, nu står han lige der, kan jeg se, det var kærlighed til byen. Og os, der har været sammen med Bent, vi ved jo godt, at det her, det er ikke bare at udvikle byen. Når han siger kærlighed til byen, så er det mere en udvikling. Det er også mere en stier og bænke og alt det, der bliver lavet. Det er nemlig også den respekt og kærlighed, vi skal have til hinanden som borgere i den her by. Man har det jo, når I har det der arbejdsgruppe, der var sammen om den her bænk, der var fællesskab. Overskriften, inden man gik i gang, det er jo fantastisk, at der er nogle mennesker, der siger, hey, vi skal have noget fællesskab, vi skal komme hinanden mere ved. Og det er egentlig også det, hvis vi lige hurtigt går de her fire bænke igen, står jeg nede på ingen. Når jeg bliver gammel, skal byen kende til kærlighed. Det vil sige, jeg er jo nødt til at vise noget kærlighed. Jeg ved godt, hvad elever, de synes, jeg allerede er gammel. Men jeg er jo nødt til at vise noget kærlighed, for at byen kender til kærlighed, når jeg bliver gammel. Så det er noget, vi alle sammen skal være i en anden proces der. Og så er det Lygtemandens sang, der står nede foran Sydbank, hvor der står, det er ikke hvordan du skinner, men det er hvad du skinner af. Der ligger noget meget dybt i det her, det vil jeg stå og tolke i. Jeg tror, I selv lige kan lade tankerne. Det er i hvert fald også noget, det er noget, der henvender sig til dem, der er omkring os. Og så under bøen, nede ved kirken, vi kender så lidt til hinanden. Jo, der er plads til flere på bænken under bøen. Og så er vi tilbage her. Det er en kærestebænk, og jeg ved jo godt, at når... Peter A.G., han har alt det øjne kan sige, luk aldrig øjnene i. Altså, for os, der har prøvet, eller forelskelse og de første blikke der, det ved vi jo godt, hvad det gør. Det gør jo et eller andet, og det er måske også det, han siger. Alt det øjne kan sige, luk aldrig øjnene i. Fordi, men jeg har godt tænkt mig, at vi giver den lige en ekstra. Fordi det behøver ikke bare at være et kæreste. Det kan også være i forhold, også i forhold til hinanden. Vores øjne, ligesom jeg startede med at sige, I kunne se på mig, at jeg var glad, begejstret, stolt, mine elever. Lige så vel, så fortæller vores øjne meget om os, som var det PDA, der skrev, det er sjælens spejl. Ja, og det er der, hvor jeg tænker, at vi skal være opmærksom på, at vi ikke skal lukke øjnene i. Vi skal se vores medmennesker. Vi skal læse hinanden, og så skal vi spørge ind, når der er brug for det. Nu ved jeg, ja, det har jeg også læst mig til, at Skjern Bank, de har opjusteret deres forventninger til 2023.
Det er noget med penge at gøre. Vi kan være i fællesskab opjustere forventninger til 2023 for Skjern. At Skjern bliver en endnu bedre by at bo i, end den er nu. Og det kan vi ved at have vores øjne lukket op, så vi ser hinanden, møder hinanden. Det er helt fantastisk. Så bliver Skjern et endnu bedre sted at bo. Det er et godt sted at bo. Vi har kærlighed til byen, men det kan blive et endnu bedre sted. Så held og lykke med det alle sammen og mig selv. Tak for det.